Hvad Altså, det er sådan den samme sådan, altså det er sådan en sort-hvid indretning, som er sådan meget skandinavisk. Og sådan, ja, og en linje, der ligesom vi ja, har set lige før. De har au pair-pigen i ja, huset. Det er, au pair-pigen. Der er meget super. Lad os kigge lidt på det her. Ja, ja. Og blyindfattede ruder har de hele huset. Ja, det er så smukt. Det er hjem der. Ja, men jeg kan jo godt lide det farverige og det sprudlede, og altså også der er mange festting, ikke? Ja, hun er 36 år. Ja, det er en kvindes bedste alder. Klassisk feminint. En flot farve, den har, den der kjole. Hun i øvrigt er glad for, og derfor har flere eksemplarer. Hvad er hende? Er hun designer eller sådan noget? Hun kan godt lide, at hun køber en kjole, som har, altså koster lidt. Ja, jeg tror ikke, hun... Men så må hun er designer, for så vil hun jo designe sit eget klud, så det mange gider de hun da ting, ikke. Ja. Er købt på Malta, hvor de gerne kommer en gang om året. Ja. Og der har hun en yndlingsbutik. Ikke? Og nu skal jeg gætte, hvad det er for en butik på Malta. Hvad hedder den butik? Vi skal til den tredje pointquiz nu, så nu skal du virkelig tage dig sammen, ja, Christian. Også. Ja. Godt. Det går ud på, at da vores hovedperson blev gift, for 11 år siden, hvad bød de så på af underholdning? Mm. Var det dans hele natten, ja, med musik fra en jukebox, der kværnede løs med 80'er og 90'er hits? Ja. Havde de sådan en Elvis lookalike, der kom og sang en masse af Elvis Presleys gamle hits? Ja. Eller kom der en musical-sanger og fremførte nogle sange fra Le Miserable? Ja, det er Stig Rossen. Så må det være Stig Rossen, der er kommet der. Det men... var Le Miserable. Ja, men... For det passer ind i det hele. Musik, de godt kan lide. Jeg tror, det er en jukebox, de havde. Det tror jeg ikke. Computer jeg tror, jo. Musical. Nej, en jukebox. En jukebox, ikke? Jeg vil sige, det sidste, det er nok ikke sådan, man starter en god fest, hvor man skal danse i den her hele natten. Man har selvfølgelig sikkert brudekjole på, men det tror jeg ikke på. Okay. Det vil være perfekt til en 50 års eller 60 års nok snarere fødselsdag. Ja. Så den vil jeg godt have lov at udelukke. Så er der jo noget med Elvis og vielser. Jeg er ikke i tvivl om, de er blevet gift i kirke, men ikke desto mindre, så kunne man få en Elvis-mand ud og synge bagefter. Det kunne da være ret sjovt, og jeg tror, det vil tale godt til det der festgen, de har her, ikke? Nej, jeg tror ikke. Det tror jeg trods alt, hun synes er for kikset med en Elvis-lookalike. Så jeg tror, hun valgte. Ja, jukeboxen. Jeg tror også, at det er jukeboxen. Flertallet den her gang. Det skulle jeg også have gjort med rygning på terrassen. Ja, det skulle du nemlig. Nu valgte jeg den slattende, afgiftramte hverdagsløsning på køretøjet, ikke? Som, Nå ja, det gjorde du også noget helt klart. Ja, det gjorde jeg da også. Så kunne man godt den her gang så sige, så løber vi sgu med den, så løber vi sgu med den sjove variant. Så du går med Elvis? Ja. Godt. Det skulle du ikke have gjort. Nej, men det var... Jeg har været på ferie, og så mødte de en, som engang har sunget Le Miserable på Broadway. Ah, mor fik et point. Over, og så sang han nogle sange fra Le Miserable. Okay. Og de elsker musicals. Yes, perfekt. Så det var perfekt for dem. Ja. Og de var altså hverken 50 eller 60. Nej. De synes bare, det var fedt. Ja. Super. Så var det ikke Stig Rossen, for han koster, det koster 60.000 kroner i timen for at have ham. Nu får du ikke mere at vide af mig, så nu går vi lige nedenunder og samler skoene op og snakker lidt om det. Det er godt.